Ja, kære venner. Godmorgen, vil jeg først og sige, og rigtig hjertelig velkommen her til AKUC og til et morgenmøde i NBE. Og jeg er ret sikker på, at det er det bliver spændende også det her møde, fordi det er et ret centralt, vigtigt og meget, meget relevant emne, vi skal tale om i dag. Nu kommer mig og mere ind på det, men vi bliver alle sammen virkelig konfronteret lige præcis på det her område i øjeblikket. Og sådan som vi hører det fra ombudsmænd og hvad der ellers ligger af jurister og advokater derude, så er det ikke noget, der er tænkt sig at stoppe og grise sig selv. Hvordan markedsfører vi vores grønne omstilling osv. osv. Et stort emne. Jeg hedder Jan Fisborg. Jeg er sponsor og bæredygtig chef her i huset. Og er så heldigt, at NBE er kommet ind, om jeg så må sige, i min afdeling. Den er jo flyttet fra Aalborg Kommune herover. Og til det har vi lavet en synes jeg selv, en helt eminent organisering. Vi har Line på, som vi har mødt sikkert i flere sammenhænge, som hoveddrivkraften, kan man sige, og netværksdirektør over alle netværk, som kommer op og for eksempel, vi er meget heldige med, at vi har fået fat i Line, men det er jo simpelthen fordi, at det er så voldsomt spændende, og vi tror på, at der ligger en ret spændende fremtid foran os i forhold til det arbejde, netværket har at gøre, både eksternt og internt. Så har vi fået to medarbejdere også, som vi sætter på netværket, som ikke er her til morgen. Den ene, hun er på barsel og starter op her til januar, og den anden er på kursus i København for at blive endnu bedre. Så vi har simpelthen samlet nogle kompetencer og nogle kræfter, som kommer til at understøtte det her netværk, som bliver rigtig godt. Så har vi Sus. Jeg har altid været her, det er derfor. Sus har altid været her. Sus er tidligere pressechef her og er en integreret del af hele AKUC. Og den rejse, AKUC har været på. Endnu mere heldig har vi været for at få dig over som bæredygtig journalist. Og hvis I ser tallet, der eksploderer fuldstændig på vores Instagram og Facebook og de sociale medier, at folk der tjekker ind, og så er det altså Sus' skyld, fordi nu har vi fået professionel hjælp til at få alle historierne delt. Og det er måske også det, jeg lige vil slutte af med at sige, det er noget af det, vi også ser som fremtiden inden for NBE. Jeg ved, og det gør I sikkert også, vi ser i forskellige netværk rundt omkring, og når der bliver lavet store undersøgelser i de her forskellige netværk, enten det er VL eller hvad vi sidder i, så er det altid et levende, organisk, dynamisk netværk. Det er det, vi får allermest ud af. Og det er det, vi har tænkt os at virkelig satse på i forhold til NBE. Det skal være så organisk og så levende, så hver enkelt af os virkelig ser en værdi i at være med. Og det er i forhold til vidensdeling. Der er så meget viden i øjeblikket inden for bæredygtighed, så man skal have tungen ekstremt lige i munden, for misser jeg nu noget? Og der vil vi gerne være dem, der sørger for at få det hele. Vi sidder i så mange organisationer rundt omkring, så vi kan samle noget værdifuld viden, og få det formuleret og kanaliseret ud til jer, så det bliver i en spiselig form. Fordi der sker så meget. Det nordjyske landskab er også enormt meget om i øjeblikket. Vi har klynger, vi har klimaalliancer, vi har kommuner, der er lovgivninger, der vælter ind over os alle sammen. Så der er rigtig, rigtig meget, og det vil vi også gerne se ind til at samle alt sammen, for at hver enkelt medlem skal opleve. Når vi er med i NBE, så er vi rimelig sikre på, at vi er godt dækket ind på det vidensmæssige, på det indholdsmæssige, og specielt også på det netværksmæssige, i og med, at vi kan dele viden med hinanden. Så det er det, vi vil, og det er det, jeg kunne se sådan set står for i sit DNA, at dele viden, at samle folk. Og det synes vi har en vis erfaring i. Den erfaring, den skorter vi simpelthen ikke på at hælde ind i det her netværk, fordi vi tror på det så meget, og det er helt op til bestyrelse og direktør, og så hele vejen ned, så alle kræfter bliver lagt i, fordi vi mener, at NBE har en ret vigtig rolle at spille, for at vi ikke går fejl og bliver frustreret i øjeblikket i den her bæredygtige omstilling. Der kommer ny taksonomi, og der kommer ny lovgivning, som også rammer SMV'erne på en måde med nogle klimaregnskaber og nogle CO2-regnskaber, hvor man
hvad giver mening, og hvad giver ikke mening. Alt det her, det kan vi også snakke sammen om, og blive klogere på. Det er bare for et konkret eksempel. Det var måske bare lige det. Ja, jeg plejer, når jeg kan starte, så plejer jeg at komme efter og sige, jeg skal nok gøre det meget kort. Ja. Og jeg har faktisk præsenteret Sus og jeg, men bare lige kort, mit navn er Line Boel. Og jeg er jo faktisk relativt ny, stadigvæk synes jeg, både i NB, men også i AKKC. Jeg startede 1. august, og er egentlig, kan man sige, fået ansvar for at sikre, at det her netværk, det kommer til at få masser af succes. Og hvordan gør man så det? I min verden, der gør man det, hvis man engagerer jer som medlemmer, og gå i dialog med jer og finde ud af, hvad er det for nogle udfordringer, I har, og hvad er det for nogle værdi, som vi kan skabe, fordi hvis ikke at vi har vores medlemmer, så har vi ikke noget netværk. Så for mig er det meget simpelt et sted. Det handler om, at vi sammen skal få defineret, hvad det er for en værdi, vi har givet til hinanden. Jeg er inde på det her med, at vi skal vidensdele. Og det er netop det, vi kan, når vi har nogle medlemmer, som faktisk sidder inde med rigtig meget viden omkring, hvad der sker inden for den grønne omstilling. Så det skal vi hjælpe hinanden med, så I kommer til at blive meget mere aktiveret fremadrettet. Man har jo tidligere haft sekretariatet i Aalborg Kommune. De har gjort det rigtig, rigtig godt. De har skabt masse gode succeser. Der har været rigtig, rigtig mange fede projekter. Fordi jeg, der har været med i lang tid, har nogle af jer måske også været koblet på nogle af de her ting. Vi kommer også til at arbejde med noget lignende, men vi kommer også til at revurdere og definere, hvad det er for en retning, som NB skal være fremadrettet. Og det kommer an på, som jeg siger, at det nordiske landskab er meget foranderligt i øjeblikket. Man er gået fra, at der er nogen, der arbejder med den grønne omstilling, nogen mere end andre. Nu arbejder alle med den grønne omstilling. Og det skal vi på en eller anden måde finde ud af, hvordan NBE skal spille ind i. Altså, hvad spiller vi sammen med klyngerne, med erhvervshusene, med kommunerne? Hvordan kan det mening for jer som virksomheder? Uddannelsesinstitutionerne. Der er mange interessenter her, som er vigtige for os at spille sammen med. Hvis det er, at der er nogen af jer, der har lyst til at stå heroppe på et tidspunkt, eller hjemme hos jer selv, jeres egen virksomhed, og fortælle lidt omkring den viden, I har, det som I er gode til, så er vi meget lydhøre. Vi vil rigtig, rigtig gerne komme ud på virksomhedsbesøg. Vi vil rigtig gerne høre noget mere fra jer. Vi er så privilegerede, som jeg nævnte før, at vi har et komedie med i dag. Mig og Mark, der står her, får lov til at præsentere sig selv lidt mere efterfølgende. Men som skal fortælle os omkring bæredygtig kommunikation, og helt rigtigt, det er meget, meget, meget relevant, specielt lige for tiden. Meget af det, I sidder med, er også rigtig, rigtig relevant. Så lad os endelig få de gode historier frem, og så endelig fat i mig, hvis det er, at I har lyst til at holde et morgenmøde eller være en del af et netværksmøde på et andet tidspunkt. Det vil vi meget gerne. Om ikke andet, så tager jeg fat i jer. Ring eller skriv endelig, hvis I har nogle spørgsmål til mig. I altid følger om. Sus. Jeg er inden for kommunikation, så jeg kan gøre det endnu hurtigere. Ja. Og jeg er også journalistisk uddannet, så det gør, at jeg kan virkelig skarpt stille tingene. Og jeg arbejder her i huset som pressechef i 16 år. Jeg er uddannet som journalist, har arbejdet i nationale, internationale koncerner, har været selvstændig freelancer, så jeg har prøvet lidt af alting. Bæredygtighed er et af mine livsvilkår, har været det i mange år, og så er det en kæmpe gave for mig at have rykket over på den anden side af gangen, over til Jan og Line, og kan få lov til at fokusere på bæredygtighed, både i forhold til NVE, men også i forhold til huset her. Så jeg glæder mig meget. Jeg skriver nyhedsbrevene, jeg laver opslag på LinkedIn. Jeg kontakter pressen, så har I gode historier, der egner sig til både den ene og den anden platform, så tag fat i mig. Det kunne være, at jeg kunne hjælpe jeres historier ud i offentligheden. Jeg er helt sikker på, at I har dem. Det var mig. Og så kalder de mig Sus, men jeg hedder Susanne. Ja. Jeg må gerne kalde mig Sus. Det var jeg ret meget på. Så ja. Jamen med de ord skal vi så ikke bare byde velkommen jo. til de media. Jamen tak og god morgen alle sammen. Hvis I synes, jeg lyder sådan en lille smule noller, så er det fordi, jeg er helt vildt forkølet, men det håber jeg lige, I kan bære over med. Ellers så må I sige det, hvis I ikke kan høre, hvad jeg siger. Ja, vi skal jo tale om grøn markedsføring og om det er farligt. Om vi kommer til at svare på, om det er farligt, det vil sige, det er nok lidt relativt alt efter, hvem man er og hvad man synes, der er farligt. Og jeg ved heller ikke, hvorvidt vi kommer til at svare på det i løbet af dag. Men jeg synes i hvert fald, at det er et vildt spændende emne, og det er noget, vi har arbejdet meget intens med de sidste 2 år. Så jeg håber i hvert fald, I får en masse viden med herfra i dag. Og ja, det er mig, der er Maja. Og det hernede, det er Mark. Han er en gudsbenådet videograf og fotograf, og derudover så er han min storebror.
og det er os to, der tilsammen har Alkymedia. Og vi har været i gang i, ja, hvad er det, Mark? To år cirka. Ja, deromkring. Og vi arbejder med markedsføring, men inden for det felt, der hedder grøn markedsføring. Og det, vi laver mest, det er videoer og billeder til alle platformer. Det er nok også nogle af jer, der tænker, det er det content marketing, og det er det også. Vores vinkel på det er så bare den her grønne vinkel, og ligesom at få det her med bæredygtighedskommunikationen presset ind over de her projekter, vi har. Og derudover så har vi også arbejdet med sådan nogle lidt længere formater, altså dokumentarformater og vidensdeling, og der har vi blandt andet arbejdet sammen med DTU, hvor vi har lavet nogle længere videoer sammen med dem, hvor de fortæller om nogle forskningsprojekter, både nogle, de har afsluttet og nogle, de er i gang med. Og det er, fordi de har helt vildt mange interessenter. De har en hel masse fiskere, der synes, de er super irriterende. Så sådan faktisk for at starte en dialog, så har vi haft det her, har vi lavet de her videoer sammen med dem. Og som noget helt nyt, så tilbyder vi også rådgivning om bæredygtighedskommunikation. Det er sådan lidt, det har vi egentlig gjort helt fra starten af, fordi det er et felt, rigtig mange har mange spørgsmål til, så det er sådan set ligget latent i Alkymedia helt fra starten af. Men vi møder nogle kunder, som ikke føler sig klar til at lave videoer og billeder og egentlig presse det ud på de her forskellige platforme. Så derfor tilbyder vi også rådgivning, hvor vi kan hjælpe dem med at sige, hvad er det for nogle muligheder, altså afsøge muligheder internt i virksomheden, hvad er det for nogle muligheder, I har for at fortælle de gode historier. Så ja, det er os. Sådan helt overordnet. Hvorfor overhovedet kommunikere bæredygtighed? Det er der helt vildt mange meninger om, og jeg har prøvet at inddele det i fire. Altså kunderne, forbrugerne, er blevet mere bevidste om klimaaftryk og indflydelse gennem de produkter og services, de vælger. Så det er simpelthen dem, der står nede Netto, de har det også med, når de går ned og handler. Og så investorerne har opdaget, at bæredygtighed giver større afkast, så det vil sige, der kan også være noget i forhold til at rejse penge til nye projekter, og hvad man ellers gerne vil have penge til. Den her nede er faktisk tit lidt overset, og det er egentlig heller ikke noget, vi ret tit oplever, at vores kunder kommer til os og spørger efter. Men det her med medarbejderne. Efter corona var der ligesom i USA det her the big quit. Der var helt vildt mange i USA, der opsagde sin job. Og det er jo nok fordi, siger nogen i hvert fald, at man kom hjem, og man havde en masse tid derhjemme. Og så kiggede man på de der unger, man har, og tænker, de er egentlig også meget søde. Det er da egentlig også lidt ærgerligt, hvis de alle sammen bare skal have sådan en helt vildt træls klode at bo på. Og så ligesom om det her med at gå på arbejde, det blev sådan lidt sekundært. Så den her oplevelse af, at hvis jeg kan gå på arbejde og faktisk være en del af løsningen, så når jeg kommer hjem til mine unger, kan jeg sige til dem, når jeg går på arbejde, så gør jeg alt, hvad jeg kan for, at kloden bliver et fedt sted for jer at være. Så det her med medarbejderbranding, som også er en ting inden for content marketing, det er virkelig tit overset, at man kan bruge bæredygtighedskommunikation i den sammenhæng. Men jeg vil mega anbefale det. Det her med, om ikke andet så, at presse bæredygtighedskommunikationen ud i virksomheden. Og husk at fortælle om, hvis det ikke kun er et strateginiveau. Strategier har det med kun at leve i det øverste ledelseslag. Men ligesom få det ned igennem virksomheden. Så selv lagerarbejderne føler, at når jeg går på arbejde, så giver det altså mening. Ikke kun for mig, men også lige for dem, der kommer efter mig. Og så er der selvfølgelig leverandørerne. Og det er jo sådan noget, der ligesom swings both ways. Men leverandører får stillet større krav til de varer og service, de selv leverer B2B. Og derfor giver det også mening, det her med, at man selv er ret transparent, hvordan man arbejder med sin bæredygtighed, så man faktisk kan blive valgt til, og det bliver et decideret konkurrenceparameter. Ja. Og så skal vi snakke om, rykker det så noget? Og jeg tror, jeg ved, at der er en anden medie, og det der med at måle markedsføring, det kan være mega svært nogle gange. Så det kan være svært at sige, om det egentlig rykker noget, for der er helt vildt mange parametre ind over det. Det der med sådan at sidde og lave søgeoptimering og alt sådan noget, det er ikke vores forse, så jeg skal nok lade være med at gå ned ad den vej. Step har lavet en sustain report fra i år, og de inddeler forbrugerne i de her fire grupper.
Der er modstanderne, tvivlerne, hverdagsaktivisterne og meningsdannerne. Tvivlerne, det er dem, der siger, det der med bæredygtighed, det gider jeg bare ikke. Det overgår jeg ikke, og det er sådan noget, folk er helt hyset omkring, det gider jeg ikke. Så er der tvivlerne. Det, der er ret interessant ved tvivlerne, er faktisk, de er ret bekymrede. Men de ved ikke, hvad de skal gøre. Og så bliver det måske sådan en eller anden form for numbness. De får ikke rigtig sådan lige rykket på det. Men de er egentlig åbne nok for det, hvis det er ret nemt at forstå i udgangspunktet. Så er der hverdagsaktivisterne. De er også ret bekymrede. Men deres indsats, altså den indsats, de yder, det er faktisk den største af de her fire grupper. Og det er folk, som går ned og handler og siger, jamen jeg vil gerne betale lidt mere for den her vare, fordi jeg ved, at den er lavet på en ordentlig måde, og det giver mening. Så de har ligesom det her sådan, hvad skal man sige, det her metalag på deres valg i hverdagen. Og det er også helt op til sådan at købe en elbil. Men de vil godt købe en elbil, fordi de synes, det giver mening. Så er der meningsdannerne. Det er lidt sjovt. Deres indsats er mindre end hverdagsaktivisterne, men det er nok dem, der larmer mest om det. Og så tænker man, dem man kender lidt godt typen. Dem her, der helt vil gerne vil fortælle om, hvor meget bæredygtige de er, og de kan alle de her ting, og de går i det rigtige tøj og alt. Altså, alt er ligesom, men det bliver mere sådan en identifikationsting. Altså det her med, at de vil gerne være dem, det bliver mere sådan en selvbrandingsting. Men deres indsats er faktisk noget lavere end hverdagsaktivisterne, hvilket også er ret interessant. Og i forhold til de her fire grupper, er selvfølgelig fire forskellige måder at tale til de her fire grupper på. Med modstanderne for eksempel er det ret væsentligt at hele tiden have i hovedet sådan, what's in it for me? Det skal være super nemt, det skal helt sikkert også være billigt og sådan hyper convenient. Fordi det skal bare være det smarteste, der ligesom er. I den her rapport kommer de så ind på, at over halvdelen af befolkningen synes, at det er svært at vurdere, om noget er bæredygtigt eller ej. Det kender jeg helt vildt godt. Mig og Mike har nogle gange snakket om, vi godt tænker sådan en kæmpe stor spreadsheet, hvor man altid kan sige, at jeg skal købe en banan. Hvad for en er den bedste af alle dem her? Så kunne jeg ligesom få svaret. Og det er der desværre ikke endnu. Men det er ret mange mennesker, det vil sige halvdelen af den danske befolkning, er faktisk i tvivl om, hvornår de tager et godt valg. Og så spurgte de også, hvem er det så, der har ansvaret for at fremme den bæredygtige udvikling? Og der svarer de størstedelen, at det er virksomhederne eller politikerne. De placerer sig selv på en tredje plads. Så i hvert fald, jeg har hørt nogen sige det her med, forbrugerne synes, at virksomhederne måske ikke har det største ansvar, men i hvert fald har det første ansvar. Det synes jeg er en ret vigtig pointe. Så derfor kigger forbrugerne selvfølgelig på os. Og jeg ved godt, der også sidder nogle B2B herinde og sådan noget. Det har været lidt svært at lave det her oplæg, for det er lidt en broget flok, og jeg tænker, det er nogle ret forskellige ting, I sådan kommer for. Men det er bare lige for at sige, hvordan landskabet ser ud, og hvordan holdningerne sådan er. Men vi skal jo snakke om greenwashing, og bare lige sådan for at begrebsafklare. Greenwashing er, når markedsføring bruger flotte ord til at få varen til at fremstå mere grøn eller bæredygtig, end den egentlig er, for at få dig til at købe mere. Det er sådan helt kogt ned, det er det, greenwashing er. Og det er selvfølgelig på rigtig mange slæber, og også fordi der jo er regler om lige præcis det her felt. Og så skal vi have en lille quiz. I skal ud fra de her billeder, nu skal I tænke markedsføring. Det her er, hvordan det bliver markedsført. I skal en tur til København, og I vil gerne rejse klimavenligt som muligt. Hvilket fly vælger I? Og så skal I lige have en håndsoprækning. Hvor mange vælger den her? Ja. Og hvor mange vælger den her? Ja. Det ser jo næsten, altså, det er jo næsten rigtig godt for klimaet det her år. Det her, det er sådan lidt et sjovt. Dem her, jeg har taget, det er noget fra Forbrugerombudsmandens quickguide. Og den vil jeg også anbefale, I læser, hvis det er noget, ligesom, vi giver kast med. Men det her, det er ret sjovt, fordi der er ligesom det her med propelfly. Energistyrelsen har lavet en undersøgelse, der viser, at propelfly er bedre end en jetmotor, for eksempel. Grunden til, at det her det fik Forbrugerombudsmandens opmærksomhed, var fordi, at de samme
undersøgelse, de havde lavet, viste ligesom, at tog var jo langt bedre end et fly. Men det havde man ligesom sådan valgt at tyse ned, hvilket var ret essentielt i den her undersøgelse. Så man kan sige, hvad er det rigtige svar? Jamen det rigtige svar ville jo egentlig være at tage toget. Men af de her to, så ville det være propelfly. Men det her med, om du udlader meget vigtig information. For eksempel tager den her undersøgelse, tænker, vi tager bare lige et lille bitte snit af den, og tager ud og markedsføres på den. Og det er det, der ligesom bliver til greenwashing. Og så derudover, så selvfølgelig billedvalget. Jeg har ikke kunnet finde det rigtige billede, det er nok blevet fjernet fra alle steder, men det er noget af den her stil, altså, hvor man faktisk næsten får indtrykket af, at du faktisk gør klimaet en tjeneste ved at flyve til København. Det er selvfølgelig også lidt forvrænget. Så er der den næste. I vil gerne have en klimabevidst, og I skal købe en sodavand. Hvilken sodavandsflaske vil I vælge i køleskabet i supermarkedet? Så tager vi den herover. Ja. Og den herover. Ja. Og det er jo altså herover, det er jo nærmest sådan sol og sommer og børn med mælketænder og så lige en halv liter og sprinklervæske herover. Det er altså ikke noget valg for ingen at vælge. Nej. Det er rigtigt. Grunden til, at det her det er interessant, det er jo selvfølgelig, fordi det her det er virkelig sat på spidsen. Jeg tror også, der har lige været alt det her med Coca-Cola. De er jo ligesom i vælten i forhold til greenwashing ret ofte. Det der ligesom bliver det vildledende af helhedsindtrykket. Og det giver ret god mening, når man ser på det her. Coca-Cola, laver de overhovedet sådan, altså glasflaske cola mere? Ja. Det gør de, ja. Okay. Men, men jeg ved ikke, om de er på det danske marked. Det er lidt ja. Ja. Men det er jo egentlig, det er jo den her, de taler om, men bruger glasflasken i markedsføringen. Og det her, det er jo selvfølgelig det, er det overordnede billede, der bliver det vildledende, og der, hvor det ligesom falder i den her greenwashing-fælde. Og det er egentlig ikke fordi, altså oplysninger om det her, og det er sådan set, altså det er rigtigt nok. Det er ikke det, der er det fejlagtige. Det fejlagtige er at give et indtryk af, at det er noget specielt ved det her. Også fordi alle flasker, også selvom at det ikke er plant-based, er genanvendelige, og derfor er det vildledende. Ja? Man kan også sige, de kalder det plant bottle, og der ja. Er en tredjedel af materiale, der er plant-baseret. To tredjedel ja. Er ja. Det er jo heller ikke. Nej. Så det er det der med ligesom at trække et eller andet element ud, og så forstørre det helt vildt, så ligesom forvrænger billedet af faktisk fordelingen mellem, hvad der er godt og skidt. Så er der det næste. I skal simpelthen ud og købe et legehus til jeres børn, og I vil gerne vælge det mest klimavenlige produkt. Hvilket legehus køber I? Er det den her? Tryk ind på den. Ja. Jeg ved, der sidder nogle nørder, altså sådan nogle materialenørder herinde. Nu det... nu skal I... Og så er der den her. Ja. Altså, det er jo så... Sådan lige umiddelbart indtryk, ikke? Altså, så ligner det jo... Det er jo selvfølgelig træ, det er naturligt, og så noget, der ligner sådan noget tysk slik, grænseslik herover. Og altså trælejehuset, det rådner ikke, som der står herover. Altså det rådner ikke, fordi der er tilsat de her giftstoffer, som det gør ved trykimprægnering. Og miljøfordelen ved trælejehuset, altså den bliver jo delvist udlignet, fordi den er lavet, det er lavet, som det er. Og derudover, så vil man, altså... Levetiden for træ og plastik er vidt forskellig, så medmindre man laver en livscyklusanalyse for begge produkter, så kan du faktisk ikke sige, at det ene er bedre end det andet. Og det er også ligesom det, forbrugerombudsmanden så slår ned på, at det twister også vores opfattelse af, hvad der faktisk er det gode valg. Og det sidste, det er så ikke en enten eller, men her skal I sige, at I står i supermarkedet og skal købe ind. Kan det her label få jer til at vælge et produkt over et andet? Kan I, alle, der siger ja, kan I række hånden op? Altså, det
vel også godt, jeg kunne, ja. Altså, i sådan en sammenhæng her, der skal man huske, at cyklen, ja, den er mere klimavenlig end for eksempel en bil. Og den her, den er også mere klimavenlig end kød for eksempel kan være. Men det er jo ikke specielt for den her cykel. For det er ligesom det, de egenskaber, alle cykler har. Så man skal også ligesom passe på med at generalisere, altså, hvis noget gør sig gældende for alle de konkurrerende produkter af samme art, så kan du ikke ligesom gøre det til en ting, du sådan kan brande dig på den måde. Og som I nok kan... Ja? Det er bare lige sådan, også på forståelsen. Så ja. Den cykel, der nu var lavet, der er... Ja, lige præcis. Så når man gerne ja. Ja. Og så det, ja, fordi så du lige præcis, så har du gjort et eller andet ekstra for at gøre selve materialevalget bæredygtigt. Og det er lige det er helt rigtigt set. Ja. Men en cykel i sig selv, bare fordi den er bedre end en bil, kan man ikke bare sige, det er derfor den er bæredygtig. Ja. Jamen er det ikke også lidt i forhold til hvad? Altså den der køber, den i forhold til den anden er økologisk eller i forhold til alt i sin helhed, så ja. Det er jo ikke nogen mening, når det kan stille i forhold til noget. Nej, lige præcis. Så det er det her med altså grøntsager over kød og kødproduktion, og, men det er det her med, altså jeg tror det vigtigste er, det I tager med i det her, at hvis man tager en lille bitte del ud, og så forstørrer helt vildt, og så er det det eneste, du markedsfører dig på, det kommer vi også ind på lidt senere, men så skævvrider du billedet af indsatsen faktisk, og det er det forbrugerombudsmanden også slår ned på. Men som I nok kan se, det er også et spørgsmål om semantik, nogle af de her ting, og det er jo det, der gør det så svært. Og der er jo også i forhold til bruget af bæredygtighed, og det ændrer sig også, hvordan man må bruge de her ord. Som oftest vil jeg ikke anbefale vores kunder at slynge om sig med alle de her ord. Jeg vil hellere sige, gør det konkret. Gør det meget lavpraktisk, sig, hvad I faktisk har gjort. Og så er der de 10 greenwashing-bud. Det er sådan lige kortet ned. I må gerne få de her slides også bagefter. Det er helt åbent. Først og fremmest, have dokumentationen i orden. Selvfølgelig. Og jeres dokumentation skal også være up to date. Så hvis jeg som forbruger, eller kunde, eller leverandør hos jer, går ind og læser om, hvad I faktisk har gjort, så skal det være up to date, det der står derinde. Det er også noget, man ligesom kan blive fældet på. Og så gør dokumentationen tilgængelig for kunder, og interessenter generelt, lad det ligge åbent, hvad I har gjort. Og det her med at beskrive en strategi, og man vil gerne fortælle, hvor man vil hen, det er sådan lidt det skal man gøre med omtanke i hvert fald. Fordi lige så snart det bliver noget i fremtiden, og vi vil gerne et eller andet i fremtiden, så kan det blive ret svært for mig at vurdere, jamen, hvor langt er I så? Hvis I sætter et eller andet vanvittigt mål om 3 år, så ved jeg ikke, hvor jeg er i processen. Det er mere interessant for mig at forstå, hvor jeg er i processen, og hvad I faktisk har gjort, end hvor I gerne vil hen om 3 år. Og så generelt, undgå de her generelle og upræcise, overdrevne statements. Altså, hold jer til, hvad I ved, og hvad I har gjort, så er I good to go. Og selvfølgelig heller ikke tilbageholde vigtig information. Det ligger så også lidt op af de her eksempler. Altså, der skal være transparens, og det er virkelig det vigtigste ord, I kan tage med fra i dag. Det er transparens. Altid have gennemsigtighed i forhold til, hvad I gør og jeres processer, og hvordan I arbejder med bæredygtighed. Og så markedsfører proportionelt i forhold til indsats. Altså, hvis I har en kæmpestor svineindustrikasse et eller andet sted, og I laver en lille bitte stribe med vild med vilje udenforan, og det er det eneste, I snakker om i jeres markedsføring, så markedsfører I ikke proportionelt i forhold til jeres indsats. Så der skal man også ligesom vurdere med sig selv, hvor meget kan vi pushe det her budskab om de ting, vi gør, i forhold til, om vi kommer til at skævvride billedet. Fordi så kan jeg få som forbruger eller som kunde hos jer, få billedet af, at I gør sindssygt mange ting for det. Men lige så snart jeg så møder jer eller går ind i jeres dokumentation, så vil jeg jo se et andet billede. Så husk den her transparens. Og så undersøg rigtigheden af dine leverandørs certificeringer, mærkninger og påstanden.
det er jo selvfølgelig også noget, der sådan backfire på jer, hvem I samarbejder med. Og der har vi jo også i NBE også hørt om nogen, der ligesom pusher hinanden og siger, at vi vil gerne blive ved med at arbejde sammen, men I bliver simpelthen nødt til at leve op til det her, for ellers så bliver vi nødt til at vælge nogle andre. Så det er jo også en vej at gå. Det synes jeg er ret sejt. Og så lad være med at bruge sådan nogle selvopfundne mærkninger. Jeg tror, det er mere udbredt i USA, er sådan, hvad jeg har kunne læse mig til. Men lad være med at opfinde et eller andet mærke, I selv synes, det lyder fedt. Eller jeg og nogle venner har fundet på. Og så i så fald, at I bruger en mærkning, så skal I selvfølgelig også kunne forklare, hvad det betyder. Og det må gerne fremgå på jeres hjemmeside og der, hvor man ellers vil søge informationen. Og så det overordnede råd er selvfølgelig, læs forbrugerombudsmandens quickguide og hold dig løbende opdateret om, hvad der sker på feltet. Og quickguide, det synes jeg måske er lidt en journalistisk stramning, fordi den er altså ikke sådan super let tilgængelig. Men der står jo noget om de her ord. Og der står noget om, hvordan, altså man kan i hvert fald få inspiration og tanker til, hvordan man kan gå til det her. Men ikke uforståeligt. Nej, det er den ikke. Nej, men quickguide synes jeg er lidt. Nej, det er det ikke. Det er meget sådan noget, okay, så hvis et eller andet er... Det er lidt en forbrugerombudsligning, synes jeg. Men den store udgave, den er virkelig svært. Ja, ja, den er helt... Det er helt galt. Ja. Ja, så skal vi snakke om greenwashing. Greenwashing er det modsatte af greenwashing og refererer til virksomheder, der underkommunikerer sine grønne og bæredygtige tiltag. Og det er nok også noget, der sådan begynder at blive talt noget mere om. Der er også ligesom nogen, der siger, at greenwashing er det nye greenwashing. Og det er simpelthen fordi, man siger, der har været den her store undersøgelse med 1200 private virksomheder, og en ud af fire virksomheder ønsker ikke at offentliggøre eller fortælle om sine zero emissionsmål. Og årsagen til det er selvfølgelig, at der er kommet øget opmærksomhed, og det er fra medier, forbrugere, NGO'er, offentligheden og samarbejdspartnere. Man har måske følelsen af, at alle øjne hviler på en, når man gør noget, eller siger, at man har gjort et eller andet. Og simpelthen for at undgå den her opmærksomhed, som jo godt kan backfire og blive til en shitstorm, og alle de her ting, som man jo selvfølgelig ikke vil ende i, når man stikker næsen frem, så er det bedre at være stille. Og derfor bliver det lidt den her better safe than sorry tankegang. Og så er det jo nogle gange, at vi kommer ud til nogle kunder, og de vil egentlig gerne lave noget sammen med os, og så siger de til os, altså vi vil gerne fortælle om det, når vi er færdige. Og så er jeg sådan, what? Færdige? Altså færdige med hvad? Færdige med at være bæredygtig? Eller færdige med at udvikle jer? At forholde jer til ressourcer? Eller investere i fremtiden? For mig, hvor jeg står, kan det være ret svært at forstå det der med, når vi er færdige. Fordi jeg tror, at en ting, vi kan være helt sikre på, det er, at når vi føler, vi er færdige med det mål, vi har sat nu, så er der kommet 10 nye. Så det er også med, ligesom, det er bedre ligesom løbende at fortælle om, hvad man gør, end at tænke, at man når sådan et slutpunkt. For slutpunktet, det kommer højst sandsynligt aldrig. Så undgå greenwashing. Det helt store gyldne råd er, gør, hvad I siger, og sig, hvad I gør, så er man langt. Og jeg synes også, det her citat er ret godt. If greenwashing becomes a trend, it will make inspiring some of the climate laggards even harder. As long as companies are transparent about their progress and communicate that in a transparent way, they can't. Then they can't. Undskyld, ja. Ja. Ja, så greenwashing er virkelig et stort problem efterhånden, og det skal heller ikke lyde, som om jeg ikke kan forstå det, når vi snakker med de her kunder. For man skal være påpasselig med, hvad man siger. Selvfølgelig skal man det. Men hvis man har gjort nogle tiltag, så har man helt sikkert... Tak, Lille. hvis man har gjort nogle tiltag, må man gerne fortælle om det. Og det vil jeg sige, det kan altså ikke gå så galt. Vi vil sige tusind tak til mig og Martin.